alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en lille video. Jeg håber, alle I er friske derude i de her coronatider, og der ikke er nogen, der er syge. Det er noget rigtig lort, det der er gang i her. Men bare lige for at køre en lille opdatering på det, så skal vi jo støtte alle vores lokale små madsteder og sådan noget, og det gør vi så her. Sådan en dejlig lørdag aften her. Serena har kørt ud for at hente noget takeaway-mad på en lokal kro, der ligger her et stykke væk fra, hvor vi bor. Taget en varmekasse med, så maden stadigvæk er varm, når hun kommer hjem. Og kroen, det er Østerhøjst Kro, og hun har købt noget derude, der hedder Østerhøjst Special. Det er en form for en gryderet. Det er noget dejligt mørt oksekød i sådan en paprikasauce, sådan en paprikaflødesauce. Så får vi pomfritter og ris til noget salat, nogle ting og sager og sådan noget. Og det vil jeg rigtig glæde mig til. Og så nu vil jeg gå ud i skabet herude i køkkenet, og så vil jeg dække et fint bord. Lige her, der skal vi have dækket op nu her om lidt, og så bliver hun rigtig overrasket, når hun kommer hjem og ser, at det skal have det fine porcelæn frem, så kig lige med en gang. Lynhurtigt har jeg lige fået dækket lidt bord her. Se, hvor flot det er blevet. Ja. Hvad skal vi have? Skal vi have mere? Vi skal have noget at drikke af. Jeg tror nok, hun kører forbi og henter en sodavand også i dagens anledning, sådan så vi skal drikke vand. Så skal vi lige have lidt glas også. Så kommer glas på bordet. Det bliver rigtig dejligt, det her. Så nu vil jeg gå og hygge mig lidt sammen med banditterne her, indtil hun kommer tilbage. Og så der tager vi, når maden står på bordet. Og så er der Counter-Strike i fjernsynet. Nu skal I bare se. Tjek lige en gang det her ud. Se her. Åh, dejlig mørt oksekød i paprikasovs. Se lige en gang her. Det her, det bliver konge, det gør det. Så får man sådan en gang salat med her. To stykker, du. På pop. Ja. Og fritter. Og ris. Og det bliver rigtig godt. Og der er kold cola. Glæder du dig til at få lidt mad? Ja. Det bliver godt. Ja, jeg har været i haven i dag. Hele dagen. Så det har, jeg vil være træt. Ja. Nå, lad os få noget mad. Så er den brune vand hældt op her. Jeg kan ikke spise sådan noget, uden at have en god Coca-Cola til. Nej, det er ikke sponsoreret. De er nogle fedte røv. Men, hvor vi glæder os her til at få Østerhøjst Special, som den hedder. Og jeg linker hele molevitten nede i beskrivelsen nedenunder. Der linker jeg hele molevitten ned i. Hvad har du givet for det? Hvad har du givet for det hele? 354. På det mad her? 56. 356? Ja. Ja, det tager lidt ekstra for, når du går ud igennem huset, så skal vi hælde om en gang her. Prøv at hælde om. Så vi kan se, hvordan det ser ud. Salaterne er gode. Og der er grønne tomater i. Ja. Jeg elsker grønne, syltede tomater. Det gør jeg. Og man kan bare ikke købe dem nogen steder. Jo, så skulle du købe 5 kilo af gangen. Ej, det ser godt ud, det her. Ja. Jamen, lad os komme i gang. Skal vi starte med at smage? Smager det godt? Ja, det smager fint. Nej. Nej, smager det godt. Jeg ved ikke helt, hvad det er med en form for oksekød, men det er meget dejligt mørt. Jeg tror, det er noget oksefilet. Tror du det? Ja. Og så pomfritter her, der ligger suppet godt i det. Det kan jeg godt lide. Se, det ser godt ud, ikke? Er det konge? Skønt. Jamen, vi vil spise vores aftensmad. Vender lige tilbage med dommen og med et øjeblik, når vi har spist maden. Så er vi færdige med at spise. Det var helt vildt. Helt vildt. Åh, det smager godt, det her. Og der er stadigvæk mad tilbage. Og hånd på hjertet. Hånd på hjertet. Det var en kolabøvs. Hvis vi lige havde modereret os bare en lille smule, så kunne der sagtens have været til 2 dage. Prøv at se her, med ris, der er tilbage her. Og fritter, der er tilbage. Der ligger lige løg. Jeg gider ikke rødløg.
Og salat her. Det er med, det smager simpelthen så godt. Og en tom tallerken. Ej, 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 ej. Det er simpelthen så godt. Der er stadigvæk tilbage. Så der er lige en bid til frokost i morgen. Det er der. Kan klart anbefales, det må jeg nok sige. Det er, men husk strækbukserne, når I sidder og spiser, hvis I endelig tager det ud. En dag, når alt det her coronapest er overstået, så er det alibetum, de har derude på Østerhøjs Kro med det her såkaldte høj special. Får det ind i det lille fad, hvor der er et lille lys under, så det bliver helt tiden varmt. Og hvis tømmer fad, får det bare noget nyt. Bum, færdig. Og det gælder sammen med pomfritter og ris, hvad du har til. Men vi skal lige have det sidste blik her. Og en hund, der tækker. Og han tækker. Ej, han er så sød. Han synes, det smager godt. Skal han smage? Ja. Han skal lige smage. Han skal lige smage. Skal vi se. Se, ketchup. Ja, det er godt, ikke? Men det var lige en lille coronavideo her fra dejlige Danmark. På den her skønne lørdag her, hvor solen den er brudt igennem skyerne. Det bliver rigtig fint, og vi får en fantastisk påske, siger Niels Ullevål. Så tak fordi I kiggede med. Det var rigtig, rigtig fedt det her at få en god gang lørdagsmad her fra Østerhøjs Kro. Men tak fordi I kiggede med, og vi vender tilbage med en anden video på et andet tidspunkt. Kan I have det godt? Hej!